Godmorgen, børn. Det er den 3. december, og det er tid til at se julekalender. Jeg har virkelig glædet mig til, at vi alle sammen skal hygge os sammen. Det sagde du også i går! Hold kæft! Det snakker vi ikke om. Det er fedt, at det er jul, og selvom vores sne er gul, så er det her. Hey, det er Flakkebjerg. Nu er vi ude på Flakkebjerg. Efter skolen, der er bedst. Hver dag er en kæmpe fest. Er det her. Hey, det er Flakkebjerg. Nu er det jul på Flakkebjerg. Det er jul, og der bliver alle de kleiner bagt. Det er bare lidt trist, og min mobil er ødelagt. Fordi så kan jeg ikke lave et meme af det her. Jul, og det er cool. Hej, vil du høre min julesang? Nej, tak egentlig. Nå, okay. Hey, hvad så? Ikke så meget. Du ser meget sigende ud i dit blik. Men altså, hvad er det, du laver der med Lea og de andre der? Det er ikke noget, du skal vide. Nej, jeg mener det. Prøv her, Frederik. Du synes, jul er nederen. Prøv her. Du skal ikke vide det. Der er ikke nogen brug for, at du skal vide Så det. kan jeg bare vide det. Nej, Sådan lige meget, jeg ved det. men Frederik. Du skal ikke vide noget. Du er også bare sådan, hver gang vi laver en gruppe, ikke også? Så fylder du bare det hele. Så jeg gider slet ikke have dig med. So sorry. Er du okay? Ja, ja. Det er godt. Jeg ikke tænker så meget over det. Hej. Don't wanna be all by myself anymore. Hard to be sure. Hvad burde vi gøre? Altså, burde vi... Jeg ved det sgu ikke. Nej, men vi burde lave et eller andet. Jeg mener... Altså, det kan ikke være rigtigt, at han er sur på os, fordi det er jo ikke vores årgang, der har gjort det. Det er de andre årgange. Nej, vi er først kommet efter sommerferien. Det her det er vores første jul og vores sidste jul, og det kan altså ikke bare gå til spil, fordi julemanden ikke gider. Nej, men hallo. Tror du virkelig, det er rigtigt, at folk virkelig er så utaknemmelige? Altså, jeg har en tendens måske til selv at være lidt utaknemmelig nogle gange. Ja. Måske skal vi prøve at sprede god stemning? Vi laver en sang. Og så viser den i morgen. Ja, fordi vi skal så sove i aften. Jeg har brug for at sove. Jeg er virkelig træt. Virkelig brug for at sove i aften. Det er hårdt med alt det der julemad, vi spiser. Altså, man er bare så træt. Men det er så lækkert. Ja. Men seriøst, vores julemusik.